Hej, mit navn er Morten Lykkegaard, og jeg stiller op for Venstre i Københavns omegn ved det her folketingsvalg. Er du ligesom jeg træt af, at politikere opfører sig, som om de er med i et reality show? At vi har den her vanvittige situation, hvor politikere bliver jagtet rundt af en presse, som tilsyneladende kun er interesseret i at skabe underholdning, underholdning, underholdning. Jeg går til valg på at forandre det system. Det er ikke nemt, men jeg håber på, at jeg kan komme afsted med i hvert fald nogle forslag. For eksempel en fast valgperiode på 4 år, så man ikke er konstant i valgkamp. Vi skal sørge for, at politikere igen kan få lov til at være politikere, og pressen kan få lov til at dække de her ting ordentligt og seriøst, så vi ikke har de her vanvittige situationer, vi oplever snart sagt hver eneste dag, og som også vil ødelægge den her valgkamp. Hvis du gerne vil have nye type politikere ind, så synes jeg, du skal overveje at prøve at stemme på mig.